opfinde problemer, der ikke er der, stille det op som uoverstigelige barrierer, som undskyldning for ikke at komme i gang med det, man rigtig gerne vil opnå. Godt og rigtig hjertelig velkommen her til søndagsvloggen. Det har været sommerferie, og det har været helt fantastisk, og man har haft masser af tid til at slappe af, og det har været super skønt. Så kommer man tilbage på arbejde, og så møder man et væld af opgaver. Det er jo nærmest uoverstigeligt stort. Og der er en fælde, som man godt kan risikere at falde i, og det vil jeg rigtig gerne byde ind med her i dag, så når du ikke ryger den her fælde, det er det her med at overtænke løsninger. Jeg synes, jeg ser det rigtig mange steder, man opfinder typisk problemer, som ikke rigtig er der, man begynder at jagte løsningen på de her problemer. Og mange gange, så de her problemer, de er jo skabt ud af, at man sidder og digter et eller andet scenarie ud for et eller andet emne. Lad os sige, at du driver en forretning, det er der jo mange, der gør efterhånden, kan man sige, et webshop, et eller andet. Og man sidder lidt og tænker, jamen, hvad sker der, hvis en vare bliver, hvad sker der nu, hvis en given vare bliver væk på lageret, kan jeg lave et eller andet sindrigt system, som med 100% garanti sikrer, at alt, hvad der er på lageret, det er altid værd i min webshop, og der er aldrig blive difference mellem de her to ting. Og så begynder man at sidde og udtænke de mest vanvittige idéer og planer og måder at gøre det her på, og sikkerhedsforanstaltninger og dobbeltscanninger og checks det ene eller andet sted. Og inden man er blevet færdig med det her, kan man sige, problemskabende tankerække, så er problemet blevet så stort, at man måske slet ikke går i gang med at få det løst. Rigtig mange af de ting, som vi går og gør, de forestillinger, vi render rundt og har, er problemer, som slet ikke findes. Det er sådan en slags hobby, nærmest, som man hurtigt kan få. Opfinde problemer, der ikke er der, stille det op som uoverstigelige barrierer, som undskyldning for ikke at komme i gang med det, man rigtig gerne vil opnå. Det var måske lidt nemt sagt, men ikke desto mindre, så sker det jo rigtig ofte. Det kan jo for eksempel være, at man vil køre cykelløb, hvad ved jeg, et eller andet. Jamen, jeg har ikke nogen cykel, så jeg kan ikke køre cykelløb. Jamen, og så skal jeg jo til at finde mig en dyr cykel. Den skal koste i hvert fald 50.000, ellers så kan jeg jo ikke vinde, og det ene eller andet. Og i virkeligheden, så handler det bare om at komme i gang. Find en brugt cykel, kom i super god form og køre fra de andre. Det er måske sådan lidt banalt eksempel. Men det, der ligesom er i det, det er, at vi er rigtig gode til at lege skabe problemer. Noget andet, vi også er rigtig gode til at lege, specielt når vi lige kommer tilbage fra en sommerferie, det er at lege skabe scenarier. Hvad sker der, når min konkurrent gør sådan, og gør sådan, og gør sådan? Så skal jeg jo have en plan på forhånd, der gør, at jeg skal gøre sådan, og sådan, og sådan. Og man prøver at forudsige alle de her scenarier, der kan ske, og man stiller en masse løsningsmodeller op. Og i nogle virksomheder, jeg siger ikke, det sker hos dig, men i nogle virksomheder, der sker der det, at folk de begynder at lave handlingsplaner ud fra scenarier. Scenarier, der er blevet tænkt, og som ikke nødvendigvis nogensinde kommer til at ske. Hvis vi peger over på privatlivet, alt hvad vi går og foretager os, er jo et eller andet sted en række af ønsker og mål, vi gerne vil opnå. Hvis vi begynder at lave problemer for os selv, så når vi aldrig i mål. Hvis vi begynder at stille umulige scenarier op for os selv, så kommer vi aldrig videre i teksten. Og det er jo ligegyldigt, om det er rengøring, du skal gøre gjort, eller om det er købe et hus, om det er noget helt banalt og helt simpelt. Så mit hurtige søndagsråd her, mit søndagsvlogråd her i dag, det er, lad være med at gøre det svært for dig selv. Man kan jo næsten friste til at måske signere et skomærke. Jeg har faktisk skoene på i dag, hvordan jeg skal være løgn. Det var meget sjovt. Nike har jo et glimrende slogan, der hedder Just Do It, og det er det. Det i vid udstrækning handler om få noget gjort. Når man gør noget, så sker der noget. Når du gør et eller andet, så er der en modreaktion ude på et eller andet niveau. Og det hjælper dig til at løse de opgaver, du står for. Rigtig mange tænker problemer, som sagt, der ikke findes, og så begynder man at prøve at løse de her problemer, i stedet for bare at gå til bidet. Så søndagsvloggen i dag, det er relativt simpelt. Gør noget, find ud af, hvad der sker, ret til og fortsæt. I forretningsverdenen hedder det Emerge Strategy. Andre de vil sige, det er bare en strategi, der bygger på, at man ikke ved, hvad man vil. Selvfølgelig skal man have et langsigtet mål, og det skal man jo gøre med alting. Vi vil jo ikke starte med at løbe. Hvis vi ikke ved, hvor langt vi vil løbe, jeg vil løbe 100 meter eller maraton, jeg ved det ikke, og så begynder man bare at løbe, så finder man ret hurtigt ud af, at hvis det var en maraton, man ville løbe, og man spurgte afsted, så går man rimelig kold. Man finder også ud af, at hvis det var en 100 meter, du skulle løbe, og du begynder at løbe maratontempo, så taber du.
Så selvfølgelig skal man have målsætningen på plads, men det at gøre i gang og det at tør gøre noget giver en kæmpe forskel. Så mit bedste råd til dig, når nu du skal ud og måske stoppe det her med at overtænke løsninger, og du måske har det her tankemylde op i hovedet, det er at lade være med at lytte til det. Gå i gang, tag den mest simple løsning, det er typisk den, der er den rigtige, eller også den, som der typisk fungerer allerbedst. Der er en masse ordsprog derude, men i sidste ende så handler det om at gøre noget. Just do it, og så vil du også komme i mål med de ting, som du går og foretager dig. Ja, man slår sig undervejs, det gør man altid. Andre de går lige glemme uden at slå sig. Det er der også plads til. Så just do it. Lad være med at overtænke løsningerne. Kom i gang. Det var det, vi havde at sige her i dag. Jeg ønsker dig en helt fantastisk søndag, og så glæder jeg mig rigtig meget til at se dig igen her på kanalen. Hvis du gerne vil have lidt flere tips og tricks, og måske lidt mere gode, lidt flere gode råd her fra kanalen, så er det ret simpelt. Det eneste, du skal gøre, det er lige at trykke på like, trykke på abonner, trykke på klokken, så ses vi. Ha' det godt så længe. Hej.